Lige nu er omkring 35.000 danskere sygemeldt med stress, mens mere end 400.000 oplever daglige symptomer på stress. Stress rammer flere og flere på arbejdsmarkedet, men vi er for dårlige til at opdage symptomerne, inden de bliver alvorlige, og vi håndterer heller ikke stress optimalt. Hos Dansk Center for Mindfulness på Aarhus Universitet arbejder man blandt andet med mindfulness-baseret stressreduktion, der er en videnskabeligt dokumenteret metode til at reducere stress, depression og andre lidelser. Jakob Piet er Ph.D. i psykologi og er både forsker, behandler og underviser i mindfulness-baseret stressreduktion og har en lang træning bag sig i metoden. Mit ligesom ekspertiseområde, det er jo mindfulness-baseret stressreduktion. Og den viden, vi har omkring stress nu om dagen, den er den er mere måske mere alvorlig, og vi ved også mere om stress, end vi nogensinde har gjort. Og stress er mere udbredt, end det nogensinde har været. I Vesten, i USA og også i Danmark. Så det vi ved om stress nu om dagen, det er, at stress er udbredt, og det er også et alvorligt problem, når vi mennesker ikke formår at håndtere stress på en måde, som er hensigtsmæssig og konstruktiv. Men stress som sådan er ikke uhensigtsmæssigt, tværtimod. Man kan sige, at stress er jo opstået evolutionært som en funktion, der har til formål, at vi overlever og indimellem kan præstere mere, end vi normalt kan. Så det, der sker, når vi oplever stress, det er, at vi hjernen perciperer noget som en trussel. Og det, der så sker, det er, at umiddelbart efter, så aktiveres den sympatiske del af det autonome nervesystem. Og der sker en lang række af biologiske processer. Blandt andet sker der det, at hypotalamus giver signaler, der fører til, at binyrebark og binyremarv udskiller adrenalin og kortisol, som så ryger ud i vores blodstrøm. Og det påvirker hele vores organisme. Og den fysiologiske stressrespons, den er designet med et primært formål, nemlig at frigive energi, så vi kan præstere mere. Et godt eksempel, det er et klassisk eksempel også, det er zebraen, der ser en løve. Den vil percipere løven som en trussel, og det er rigtig smart, fordi hvis den gør det, så aktiveres zebraen. Det er ikke noget, den tænker, det er ikke noget, den gør med vilje, det sker helt automatisk, den fysiologiske stressrespons. Og så bliver der frigivet energi fra kroppens depoter, som går ud i de store muskelgrupper, og så kan zebraen løbe hurtigere, end den normalt ville kunne. Og så kan den komme væk fra løven, hvis den er heldig. Og det samme gælder også mennesker. Hvis vi oplever noget som en trussel eller en udfordring, der kræver mere af os end normalt, så er stressresponsen hjælpsom, fordi vi kan simpelthen præstere mere, end vi normalt ellers kan. Og det, der så er ved det, når zebraen så er kommet væk fra løven, og ligesom kigger sig omkring, og løven er ikke længere i det visuelle felt, så regulerer den sit eget nervesystem fra sympatisk aktivitet over i parasympatisk aktivitet. Og det betyder, at den slipper stressresponsen, regulerer sin krop tilbage til normal, hvor den kan hvile og restituere. Og når vi mennesker, vi gør det samme, altså løser en opgave, og når opgaven er klaret, så igen bringer vores krop i parasympatisk aktivitet, hvor vi kan restituere, så er stress i og for sig ikke noget problem. Så stress, og det synes jeg er et vigtigt budskab at formidle, stress er ikke noget, vi skal undgå. Det kan vi heller ikke. Man kan ikke undgå stress. Det er en del af det at være menneske. Men man kan blive meget bedre til at håndtere stress. Problemet med stress er, når stress bliver kronisk. Når stress er kronisk, så udskiller vi mere adrenalin, noradrenalin, men særligt kortisol er problemet. Kortisol er ikke godt for vores organisme. Kortisol kan nedbryde vores knogler. Der er eksempler, studier med for eksempel en enlig mor i 40'erne, som har været under langvarig belastning, og så måler man på hendes knogler, og hendes knogler er som 70-årig. Så alvorligt er stress. Det, der også sker, når stress er kronisk, det er, at når vi er stresset, og kroppen på en måde har sat sig selv i det gear, hvor den mobiliserer kraft og styrke,
så nedprioriterer den andre systemer. Så vores fordøjelsessystem fungerer ikke særlig godt, så vi tager lettere på, når vi er stresset. Vores reproduktive system fungerer heller ikke så godt, så vi har svært ved at blive gravide. Vores immunsystem, måske den vigtigste faktor her, vores immunsystem bliver også nedprioriteret. Så vi bliver simpelthen lettere syge, når vi er stresset. Så stress er en faktor, der bidrager til rigtig mange af de livsstilssygdomme, som vi danskere dør af. Og det er, når stress er kronisk. Det er der, problemet opstår. Og man kan bare forestille sig, at man er kronisk stresset, og man simpelthen tærer på kroppens energireserver. Det, der bliver slutresultatet, det er, at man bliver udmattet, udbrændt, og man kan ikke mere. Og så er det uanset, om man selv fortsat har høje krav og forventninger og prøver at leve op til andres høje krav og forventninger. Kroppen kan ikke mere. Og så er det kan tage rigtig lang tid, nogle gange flere år, at restituere og komme tilbage til en normal måde at fungere på. Mindfulness er blevet udbredt, og det er rigtig vigtigt at vide, at der er primært to mindfulness-programmer, interventioner, kurser. Mindfulness-baseret stressreduktion og mindfulness-baseret kognitiv terapi. Og mindfulness-baseret stressreduktion, der er god forskning bag programmet. Det er dokumenteret effektivt med baggrund i 115 randomiserede studier, kontrollerede studier. Og resultatet er overordnet på baggrund af mere end 8.000 forsøgsdeltagere, at det effektivt reducerer symptomer på angst, stress og depression. Så hvis man skal lede efter et mindfulness-program og er interesseret i, at der skal være forskningsmæssigt belæg for det, så er det en god idé at kigge efter mindfulness-baseret stressreduktion og så en underviser, der er uddannet inden for området. Det bliver ofte defineret som den bevidsthed, der opstår, som kan trænes og som kan forbedres, som er en bevidsthed, der opstår, når vi mennesker træner og øver os i at bruge opmærksomheden på en bestemt måde. Nemlig igen og igen øver os i at rette den mod det nuværende øjeblik, og uden at dømme og evaluere, kritisere, analysere den oplevelse, vi har i det nuværende øjeblik. Så man kan sige, bare være i nuet, men uden at skulle løse det, uden at skulle analysere det, uden at skulle evaluere det. Det lyder meget enkelt, men det er ikke så enkelt, fordi når vi mennesker har vanskelige følelser, eller har ondt i kroppen, eller er stresset, så er der en høj tendens til, at vi begynder at tænke og gruble og spekulere og bekymre os, og vi vil gerne væk fra det. Men al den tænkning, der handler om det, den har det med at forværre stress, og vedligeholde stress, og opretholde stress. Så det, som mennesker lærer, når de træner mindfulness, det er blandt andet at opdage det, når de falder i tendensen til at tænke negativt. Og hos mange er det blevet til vaner og mønstre, som er blevet en del af det, som vi kalder stress. Og vi snakkede også tidligere om, hvordan vi mennesker kan stresse os selv gennem vores måde at tænke på. Så mennesker bliver bedre til at opdage det, når det sker. Når negative mønstre træder ind, manifesterer sig. Og så opdager de det, og så øver de sig i, og det kan man blive ret god til, at træde ud af de måder at tænke på, som faktisk producerer og vedligeholder stress. Så det er en måde at forklare det på. En anden måde at forklare det på, det er, at man opdager, at man med mindfulness-træningen. Mindfulness er at forholde sig til både sin krop og det, man mærker, når man lægger mærke til kroppen. Det er ikke at tænke over det. Det er en stor misforståelse. Folk tænker nogle gange, at mindfulness det er sådan noget navlepilleri, hvor man sidder og tænker over, hvordan man har det. Det er lige præcis det, man øver sig i ikke at gøre. Men man kan godt mærke kroppen uden at tænke over den. Man kan godt lægge mærke til sine følelser uden at gruble og spekulere over dem. Så man lærer en måde at relatere sig til krop, følelser og tanker på, som er konstruktiv. Og når man så kan sidde stille, lade kroppen være, som kroppen er, lade følelserne være, sådan som de er, ikke lægge en masse negative tanker oveni, og ikke ville væk fra det, så sker der det, at kroppen faktisk begynder at bringe sig selv i balance, og den falder til ro. Og den parasympatiske del af det autonome nervesystem aktiveres. Så man får simpelthen et redskab til at kunne bringe sig selv i balance. Og noget, der så er vigtigt at nævne også, det er, at programmet er 8 uger langt. Der er en times hjemmearbejde hver dag. Og hvis man er stresset og starter på programmet, så vil man, de fleste vil opleve, at det faktisk er stressende at tage
kurset Mindfulness-baseret stressreduktion. Og det er fordi de fleste af os mennesker, vi har rigtig mange strategier til at undgå at mærke stress. Nogle af os drikker alkohol, nogle af os spiser, nogle overmotionerer, nogle ser fjernsyn, gør alt muligt for at aflede opmærksomheden væk fra kroppen, når vi er stresset. Og det er forståeligt, fordi det er ikke særlig rart at mærke kroppen, når man er stresset. Og noget af det, vi gør i mindfulness, det er, at vi begynder at lade være med at distrahere opmærksomheden, men faktisk lægger mærke til, hvordan er det med min krop? Og bare mærke det. Og det vil være stressende for nogen, fordi det er ikke så rart, det man lægger mærke til. Men det at begynde at mærke, hvordan man faktisk har det, det er forudsætningen for at begynde at skabe forandring. Hvordan skal man ellers kunne tage vare på sig selv, hvis man ikke kan mærke, hvordan man har det? Det er på en måde meget enkelt.